program, men sættemæssigt har lavet en fejl, så det er godt, det er en sang, vi alle sammen kan. Ja, ingen af de sender fanerne op i faneholderne og finasterne ud, så vi bliver klar til opvisen, så skal vi have en kanonsalut. Og det er jo altid lidt spændende, så der synes jeg, at I skal rejse jer op, så lytter I bedre. Værsgo til at sige. Tak for det. Så vil vi begynde på dette opbygningsarbejde. Jeg kan få den. Hvad er det?